Men Salbæk er manden, der sparker. Og der kommer Dalhente på. Stor mulighed. Venstrebenet Dalhente. Det lå altså bedre til at blive digeret i mål med højrebenet. Det var det vejlige spil her tilbage, og så er en stor mulighed, der bliver lige reddet. Det er Ciampa. Glimrende Vejle angreb. Salbæks venstre ben igen. Igen ved forreste stolpe, og det er stort set samme opskrift. Og igen ryger bolden sig fra Dalhente. Og er det Mokoli, som kommer ind og får afsluttet. Den her sætter han op. Alle gode gange tre, kan man sige fra ham. Han har afsluttet to gange langs jorden. Den gang vælger han at brage den højt og synke en scoring. 33. minut. 1-0 til Vejle på Vejle Stadion. Og det er Ciampa, som spiller en forfærdelig bold frem i banen. Han holder farten. Mokoli kigger op, og så hammer han den op i krydset. Vidunderligt mål. Hvilken fart der er i det spark der. Ikke noget med at krølle den. Han hammer bare til den. Ja, her ser vi altså den her fejlaflevering. Kredit til de to andre, til Ponce og Sousa, så for at løbe dybt og holde hver deres forsvarsspiller, så der ikke er nogen, der kommer til ham her. Får den også en lille smule hop, så han lige kan ramme den ekstra godt på bristen. Engel med afslutningsmuligheden. Han vælger at spille på kant til Adon. Det kommer lidt spidst ud. Så kommer indlægget, så til gengæld bliver vi lavet frispark. Men det bliver ikke dømt, og derfor et hjørnespark efter afslutningen fra Ponce. Det er forlænget. Simpelthen i kassen her. Og hvad er det, de jubler med? Issa Tolai, som er sidste mand på bolden. Han har haft corona, han har været sat af. Og så kan man se, hvor meget det betyder for ham, at han kommer ind og får snittet den her i mål. Jeps, han kommer ind der, efter at Ponce først er på den. Og så får han lige forlænget den hen over Flø. Ponce her. Ja, det er godt sat op. Det er også noget, vi har set Peter Sørensens hold gøre tidligere. Sousa til Engel. Og så er det Ciampa, som laver selvmål, og det er jo så, kan man så sige, et bundholds lod. Sparker han bare ind i eget mål. Forfærdeligt forsvarsspil. Ja, men det er godt snået af Engel her. Forfølger den hele vejen igennem, og den bliver jo så godt nok lige rettet af, men det skal jo ikke være nok til at forvirre. Nej, det er en dårlig clearing. Ja. Så man kan bruge sin hovedstødstyrke til noget her. Der kommer det! Det er i hvert fald et forsøg fra Emil Holm ved forreste stolpe. Albæk med mudder i ansigtet. Sparker her med venstrebenet. Vi har set ham nogle gange til forreste stolpe. Den her bliver... er det en god redning. Den bliver altså forlænget. Er det Georgievis, der står der? Og så rutter vi af med noget der, hvor Sønderjysk har været farlig i kampen her. Det er på dødbolde. Og det er for os scoret her. Emil Holm kommer ind og får scoret til 3-1. I to omgange kommer han først på den. Også elendig forsvarsspil. Han er jo fuldstændig udækket. Ja, den vil de selvfølgelig være irriteret over i Vejle-truppen.